Michael, nu er første uge ved at være gået, og hvordan ser truppens forfatning ud? Jamen godt. Det er en lang ferie. Lang tid mellem kampen, den sidste kamp og så vores opstart her. Det har vi jo gjort ved at fortsætte nogle uger efter den sidste kamp, og så har vi ofte holdt en lang ferie. Og der synes jeg, at spillerne generelt kommer rigtig godt tilbage. Der har været nogle enkelte, der lige har stukket lidt ud. Nogle af dem med naturlige forklaringer, fordi de gik på ferie med noget. Så rigtig, rigtig fint forberedelse. Noget man egentlig ser ofte og ofte, tror jeg, i rigtig mange klubber, at spillerne er rigtig dygtige til at passe på deres krop. Hvor har jeres fokus her på den nye forsæson ligesom lagt? Hvor jeg tænkte, at I skal bruge mest energi hen? Jamen, mere hvor vi sluttede, og egentlig bare mere af det. Vi sluttede rigtig godt af med den sidste kamp, men forandrede også nogle ting op til den kamp, så det skal vi blive ved med at gøre. Så vi vil bruge januar måned. Alle januar er jo meget fysiske del af det, nok den største del af det, men vi vil også bruge det selvfølgelig til at få et kendskab til vores træning, den måde vi gerne vil spille på, få noget erfaring i det, få noget konkurrence, hvilket at jeg har lagt lidt mere vægt på og lige skruet på nogle procenter der i forhold til så mange andre ting. Så lidt mere kompetitiv miljø, uden at det går ud over nogle af de andre ting, vi gerne vil. Nu snakker du om kendskab og erfaring. Der er kommet nogle, jeg har sagt farvel til nogle spillere, og der er også kommet nogle nye ansigter ind. Hvordan har dine nye indtryk været? Ja, altså vi har fået en ny. Jeg vil stadigvæk sige, at dem vi fik i sommer, der er der stadigvæk meget af det, vi gerne vil rulle ud. Og når vi skal til at snakke om, at vi ikke har præsteret godt nok i efteråret, der skal blive bedre i foråret, så er det jo ikke mindst, fordi vi har en forhåbning og en tro på, at de spillere kan løfte sig. Men vi har fået Daniel ind fra Færøerne, som kan være med til, sammen med Nicolai Ritter faktisk, at gøre vores, både nogle flere venstrebenede spillere, men også dermed vores venstre side lidt mere konkurrencedygtig, men også lidt mere fleksibel. Så det har vi set meget frem til. Det her med at få nogle spillere klar, som kan være med til at konkurrere om positionerne, det gør, at træningen bliver bedre, og dermed løfter alle sig og skærper alle sig en lille smule. Hvad har det lige gjort, at vi har mistet Heiselberg? Jamen, vi er en angriber mindre, og også en, der har været agaf for at score mål. Så der må vi jo nok forvente og forlange lidt af dem, vi har, at de tager et større ansvar, end det, de har gjort i efteråret. Hvis vi alle sammen skal løfte, så er det ikke mindst også på målscorekontoen. Vi glæder os til at følge med. Tak for det, Michael. Ja, tak.